Jamen, vi har jo glædet os til helt vildt, at alle de her glade borgere i Vejen, at de kunne have været vært for det her fantastiske show. Og vi var bare så tæt på at få det her i Vejen, og det er bare ærgerligt, at det ikke kom hjem i kassen. Ja, det her jeg lavede, det er sgu godt nok ærgerligt. Jeg skal til at have alle dem her ned igen. Sikkert en Melodi Grand Prix, vi kunne have haft i Vejen. Det er simpelthen bare træls. Jeg var med i en komité, der søgte om at få Melodi Grand Prix til Vejen. Det er rigtig, rigtig ærgerligt, at det gik til en anden by. Og jeg havde set, og vi havde set det som alle tiders mulighed for at gøre nok en ting for at få Vejen Kommune på landkortet, og specielt til rigtig stor glæde for alle vores unge og ældre, som interesserer sig for Melodi Grand Prix. Hvad siger du så, farmand? Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at det der Melodi Grand Prix, det ikke kommer her til Vejen. Jeg tror fandme det hele, det skal bare slæves af til, fordi det skal være stort og flot. Jeg er satme glad ved, at de over for de der... Ved du hvad? Jeg synes, det er for dårligt, det skal være i København. Og så lige netop her i Vejen. Det har været rigtig godt. Førhen, da jeg var ung, der fik jeg også, men det var jo Paul Rickard og alt det der dengang. Jeg har nu regnet lidt på det. Og hvis bare 20 lande giver os maksimum point, 12 næste år, så får vi det skisme igen. Så jeg beholder kjolen. Prøv at tænke, hvor mange sådan lækre drenge, der ville være kommet og sådan noget. Vi ville have skruet dem alle sammen. Alle sammen var på stribe. Jamen helt ærligt, er det ikke sådan lidt gammelt? Det er lidt ydt. Ja. Altså sådan... Kjeld og Hilde, eller hvad de nu hedder. Ja. Aflyst! Bliver det ikke til noget? Nej, ved du hvad? Det er simpelthen for dårligt. Det vil vi ikke være med til. Det er også for træls. Ja, nu fik de det. Kom nu. Nu fik de jo igen derovre. Så fik de i København igen. Det er simpelthen troligt. Vi har sådan glædet os til det der. Ja, jeg var jo med i komiteen, der lavede ansøgningen om at få Melodi Grand Prix til Vejen. Det var helt specielt. Helt fantastisk. Og sikke en fest vi havde. Og det var så her, vi skulle have holdt en af de mange fester i forbindelse med Melodi Grand Prix. Og det var sandelig prominente gæster. Thomas Helmig og Kim Larsen og Medina og Sanne og Simon Kvam og Prince. Prøv lige at tænke over, hvor mange vi kunne have samlet. Vejen, de står bare sammen om sådan noget. Det har været en stuende fuld. Vores parkeringsplads, hvor vi næsten har, det er jo bunet. Ja, nu havde vi jo i Vejengarden glædet os til at skulle spille til åbningen af Melodi Grand Prix. Men det blev så ikke til noget. Jeg var den eneste, der troede på det.